Han har været ude og skifte bimmeren til Toyota, og ingen tvivl om, at hans Supra her, den styrer også helt over. Kim er i øvrigt selv færd til det der med at styre. Han kører så meget med klappen, så jeg kan godt tage at stille mod midt på banen. Han er virkelig en hård banan, når han er på. Yes. Kniver sig lige rundt om kejsen og så videre. Kendt ikke ved.